er da godt. Skulle da ikke flæskesvær for helvede, Janne? Det kunne være hans mutter. Underholdningen leveres af Luffe og Lisi. Sidste gang var vi tasket med Thomas. Tårerne løb ned på mange af deltagerne skinner. Thomas har desværre ikke forberedt så meget. Og det var en meget hård afsked, efter man havde kendt ham i hele 2 dage. I det her afsnit skal vi følge deltageren Allan og hans daglige dag mod den krop, han ønsker. Vi hører i dag vores ekspert og personlige træner forklare, hvad der sker i Allans muskler, når han træner, og hvordan han bedst muligt kan få sig træning til den krop, han drømmer om. Allan, kan du fortælle os om din ugenlige træningstime? Jeg har medlemskab til DSD Club i Aalborg, hvor jeg går 4 gange om ugen. Jeg har med eksperternes råd kæmpet mig til en 10. plads. Jeg er meget stolt af mig selv. Jeg har aldrig troet, at jeg vil klare mig så godt i nogen som helst konkurrence. Vi lader Allan løbe sin tur og vender tilbage til studiet. Prøv de nye 6 kerneboller fra Kobær, hvis du ikke kan få kerner nok. Der er vores kerne godt. Det går godt nok som varmt brød, var mester? Ja, må ikke, Anton. Men det er også fyldt med 6 forskellige slags kerner. Ja, masser af kerner. De kommer her. Ja, men så kan der vist heller ikke være flere kerner i det brød, var mester? Så er vi tilbage efter pausen. Imens vil vi snakke med eksperten, Bodil Lindgaard, som vil fortælle lidt om musklernes opbygning. Og Bodil, hvad kan du fortælle om musklernes opbygning? Altså, muskler de er opbygget af celler. Det hedder muskelceller. Og inde i muskelcellerne, der er flere muskelkerner. Og mange muskelceller danner et muskelbund. Muskelcellerne ligger sammen og er derfor sammenvoksede celler, så de bliver til en lang muskelcelle. Rundt om muskelbund er bindevævshinde. Mange muskelbunderne danner altså en muskel. Og rundt om den er der endnu en bindevævshinde, som er den yderste hinde. For at kunne bruge vores krop, og der skal vi jo altså have muskler. Og de er for at få vores arme og ben til at bøje eller strække. I overarmen hedder musklerne biceps og triceps. Altså biceps og triceps. Og ceps det betyder hoved, og bi betyder 2. Altså biceps betyder 2 hoved, og der er 2 muskler, der virker sammen. Biceps gør sådan, at vi kan bøje armen, og triceps betyder 3 hoved, som jeg sagde lidt siden. Og det er altså 3 muskler, der virker sammen. Triceps den gør, at vi kan strække armen. Den største muskel i kroppen hedder store sædemuskel. Den går fra hoften og ned til knæhalsen. Alt ved vi synes, at det er muskler på dyr, som grise og køer. For eksempel hamperryg pålæg er en skive grisemuskel. Ja, så bliver vi da så meget klogere. Så er vi tilbage efter pausen, og nu sidder jeg her med Dagmar Trådenlund. Du er Allans personlige træner. Hvad sker der med Allan, når Allan træner? Altså, når man træner sine muskler, så skulle de helst blive ømme. Og det sker på grund af, at du nedbryder dine muskler. Fordi når musklen den vokser, så skal den have 24 timers pause for den hårde aktivitet, du har lavet. Og du vil både kunne se og mærke, at du er blevet stærkere efter træning, men helst over en længere periode. Der er 2 slags muskler, når man snakker om træning. Og vi har type 1 og type 2 musklen, også kaldet rød og hvid. Type 1 er musklen meget udholdt og er bygget til længere distanceløb. Type 2, der musklen har en meget eksplosiv kraft i sig, men er ikke udholdende. Denne muskel bruges derfor til korte distancer, men hvor man skal give den alt, hvad man har. Det er type 2-musklen, der altid vil blive større, hvis man f.eks. styrketræner. Og i kroppen der har vi nogenlunde lige mange røde og hvide muskler. Men nogle har flere af type 2, og nogle har flere af type 1-musklen. Og det er derfor så f.eks. Arnold Schwarzenegger, han kunne få store muskelfiber, fordi han havde flere af type 2-musklen. Man træner altså muskelfiber. Men hvad er det lige der? Altså musklerne, de er opbygget af de her muskelfiber. Og i de store muskler, der kan være flere tusind muskelfiber. Og de her, de er altså 0,01 mm brede til 0,1 mm. Og hvis en muskel den bliver fysisk overbelastet, så kan man altså få en fibersprængning. Og ved en fibersprængning, så bliver muskelfibrene revet over, og det gør rigtig ondt, og der går rigtig lang tid, før man kan dyrke sport igen.
Man kan altså ikke få flere muskelfibre, men man kan træne, så ens muskelfibre bliver tykkere. Og der findes som sagt 2 forskellige slags. De langsomme og de hurtige, de røde og de hvide. De langsomme, de kaldes de røde, og de bliver blandt andet brugt, når man skal løbe langt og når man går. De hurtige muskelceller bliver kaldt hvide muskelceller, og de bliver blandt andet brugt, når man skal løbe vægte eller når man spurter. De røde muskelfibre, de er røde, fordi de indeholder et stof, der hjælper med at binde ilten fra blodet. Stoffet det hedder myoglobin, og det indeholder jern, hemoglobin, og det er det stof, som binder ilten fra blodet og farver blodet rødt. Den hvide farve hos de hvide muskelfibre skyldes det lave indhold af myoglobin. Det er bestemt for generne, hvor mange røde og hvide muskelfibre man har. Nogle har flest hvide og har derfor nemmest ved at f.eks. sprinte, en maratonløber og ligeledes omvendt. Og de to forskellige muskelfibre virker forskelligt. Den røde trækker sig langsomt sammen, imens den hvide trækker sig hurtigt sammen. De røde muskelfibre kan kun arbejde, når der er ilt til stede, imens de hvide kan arbejde uden i lidt tid. Der findes også en slags mellemting, som er de røde og hvide muskelfibre, og de kan altså vendes til at blive enten røde eller hvide, og det afhænger af, hvordan man træner. Man kan på en måde godt få flere røde eller hvide muskelfibre, men man kan ikke omvende hvid muskelfibre til rød eller omvendt. Få et iskoldt tilbud fra Oyster med 9 timers tale, 18 GB data og susende hurtigt 4G for kun 89 kroner per måned. Oyster, det er bedst til prisen. Nej. Der har vi jo Allan. Ja, så var det en god løbetur. Jeg elsker at løbe. Ja, det var en god løb. Allan, hvad ved du egentlig om de muskler, vi har i kroppen? De glatte muskler er kendetegnet ved, at vi ikke kan styre dem selv. Det kan fx være omkring vores tarme, i mavesækken, omkring vores blodårer, i vores kønsorganer. Dem kan vi ikke styre med vores egen vilje, ligesom vi kan styre vores arme og ben. Skeletmusklerne, de muskler, vi selv kan kontrollere, er skeletmusklerne, som også kaldes tværstribede muskler. De kaldes tværstribede, fordi man i et mikroskop kan se striber i muskelstrukturen. Skeletmusklerne er dem, vi bruger, når vi bevæger og f.eks. dyrker sport, som jeg gjorde. Vi bestemmer selv, når vi sparker til en bold, sætter os på en stol eller bøjer armene ved hjælp af koordination fra hjernen. Og netop når vi bøjer armene, bruger en skeletmuskel, nemlig den tohovedede armbøjer, der hedder bicep på latin. Dens funktion er at bøje vores arme. Hjertet, den sidste type muskel, vi har, er hjertet. Hjertet er vores mest aktive muskel. Den sørger for at pumpe blodet rundt i kroppen, og den gør det den hele tiden. Hvis man ser gennem en muskulatur på muskelstrukturen i et hjerte, ligner den skeletmusklen, fordi den har tværstribet. Men det er ikke en skeletmuskel. Hjertet er nemlig ikke under viljens kontrol. Forestil dig, at du selv skulle pumpe blodet rundt, og skulle gøre det, mens du sover med dit hjerte. Per, jeg synes faktisk ikke, det er noget problem at have 14 børn. God tur til Dubai. Altså, selvfølgelig skal der smøres lidt madpakker, og selvfølgelig er man også nødt til at være prisbevidst. 4 kilo leverpostej, 7 på håndvasken og en iPad. Lige et øjeblik, skat. Men det er jo også en gave, at der er nogen, der er afhængige af en. Og resten klarer Bilka jo. Så jeg synes faktisk, der er masser af overskud til i voksentid. Så jeg vil jo være klar, du. Per? Ja. Ja? Spørg Bilka kunne klare det også. Så er der udsalg i Bilka. Fra lørdag 1,5 liter sodavand 9,95. 2 kasser Tuborg eller Carlsbergøl til 185. Mesterhakket svinekød 12,95 per halv kilo. Spar 25% på økologi søndag. Hvem kan? Du kan. Og resten klarer Bilka. Jamen, tak fordi vi måtte følge din navle i dag. Og så lidt. Ses.